Royal Beer og Djurslands Bank præsenterer Radio Go FM Live torsdag den 30. maj i TV Friheden. Oplev Inferno. Ladylab. Live. Joey Moe. Brink. Live. Moe og Mario. Han er med. Copenhagen Drummers. Live. Radio Go FM Live i samarbejde med Bayern Autogroup Mini i Aarhus, 3F Aarhus og AFA JC.dk. Radio Go FM Live. Læs mere på Facebook eller gofm.dk.